Hej alle sammen. Undskyld for den der pivlyd. Jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Min kamera virker ikke helt her i øjeblikket. Så jeg har intet makeup på. Hvis I kan se det. I dag, så det var en slap af i dag efter, eller lige når skolen er morgen. Ja, der skal vi vise jer, hvad jeg har købt. Fordi jeg har været på fed shopping. Også er jeg virkelig men tøjet ligger om. Så ja, men jeg kan lige vise jer, det kamera jeg plejer at finde med. Det er det her. Nå, det er ikke det samme. Så her den ligger i. Ja, det er sådan her. Det er et Olympus. Olympus X29. Hvad sådan der? Ja. Og så, ja, så er det sådan lidt ja. Og så, ja. Så det er det. Det er rigtig god kvalitet her. Ja, det er sådan det. Men lyden den fungerer ikke, så er det en af dem her. Okay. Okay. På fisketøjet, hvor jeg var på food shopping, der kunne man få nogle prøver. Og så fik jeg altså to prøver. Og det er de her to. Der er den her granatæble håndcreme. Og så den her Ole Henriksen. Den kan fokusere. Det er virkelig se. Og lort. Og jeg undskyld for min negle. Den er ret gammel. Men ja, så var jeg også så hvor der er sådan det her til 25 kroner. Og det var 2 læbernår. Så er to, der er en, der hedder Very Love. Det kan jeg godt se. Så den anden, jeg elsker virkelig hendes farve, den er bare så flot. Den hedder Vanilla Kiss. Ej, jeg elsker virkelig farven på stedet. Love it. Okay. Mange af jer ved ikke, jeg hedder vel? Nej, det tror jeg. Men så her i dag, der skal jeg lige Sorø. Ja, okay. Og der skal jeg så, jeg er inde på Hestegalleri, hvis der er nogen, der kender det. Og der så altså noget, der er selv. Så købte jeg 3 ting til 90, som er klar. Så ja, det er ja.
Okay. Men først vil jeg lige vise de læbemad, som er populær her. Jeg kan ikke tælle det, som er meget populær her i øjeblikket. Og det er slet ikke for at blande noget. Der er bare mange, der har spurgt mig, om jeg vil lave sådan en video på dem. Men bare hvor jeg ikke sådan. Så det er det. Og jeg har to. Det er Eos. Ja. Nej, jeg kan lige det for det. Så er det mit køkken. Sådan der er mit køkken. Det er Eos. Eller det er også spørgsmål. Ja. Og jeg har to honeysuckle honeydew og summer feud. Jeg ved ikke, om jeg siger det der feud ordentligt. Jeg ved det faktisk ikke. Men ja, det tror jeg. Og den jeg har brugt mest af, det er den her. Den har jeg prøvet at få ret meget af. Det er pænt. Men altså, ja, den er. Den dufter af det der tyggegummi fra Stenrol. Det der med det der. Ja, det der er sådan. Og jeg sætter link nede i beskrivelsesboksen, hvor man kan købe den. Og så er det sådan gjort her, og den har jeg fået så meget, der bruger først. Men så den har jeg gjort færdig. Ja. Jeg skal nok lægge videoer ind. Hvor der er rydder. Okay. Ja. Okay, så skal jeg vise jer mit rødstyr, som jeg købte i dag. Ja. Det nu være. Ja. Først så købte jeg den her dressurfisk. Ej, den er helt vildt. Den har sådan noget gummiagtigt noget hernede. Ja, den retter nemlig virkelig. Den har sådan noget grønt på. Ja, det er det. Jeg kan den er sådan noget grønt op på. Skaftet, og så det her, det der sådan fløjene, så er den bare rødlille, faktisk. Den sådan noget, jeg ved ikke, hvor langt den er. Okay, jeg har også den der, skal gøre det der. Den koster også. Jeg har ondt i nakken i dag, jeg ved ikke. Så har jeg den her. Jeg ved godt, det er lidt dybt, men alligevel, jeg synes, den er helt vildt cute. Den er faktisk ikke så stor i virkeligheden. Jeg ved ikke, hvorfor den er så kammerat. Okay. Ja. Og så har jeg under den her. Her. Og der står der med grønt skrift, så står der Merry Christmas. Og så har jeg den her. Kommer fra Fort det. Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Og så
Ej, det ser så stort ud. Ja. Resten af håret, det laver jeg lige. Ja, ikke meget. Ja, ikke meget. Men det laver jeg sådan. Ja. Nå, jo, jeg har snart det på. Jeg købte. Jeg sådan. Nej, jeg skulle bare gæbe. Jeg købte den her Adidas. Jeg ved godt, man ikke har fået sådan en for den her virkelig. Okay. Den, altså farven, den er faktisk lille, den er sjovt. Den er sådan gråblå. Altså ikke, den er der. Og så har den de her pinke, de her pinke streger her. Og så har den, det er det spejlet. Så har den Adidas mærket her. Og det stilte der, og så er det der, hvor det. Jeg håber, jeg kunne se det i hvert fald. Jeg håber det. Og så har jeg også en anden ting på, som jeg købte. Og det er den her. Den er fra Pieces. Den ser sådan her. Den ser sådan her, og den er faktisk gennemsigtig. Det er der her. Og den er faktisk rigtig sådan her. Eller mere hamster. Og eller. Jeg kan lige komme af, så kan jeg vise jer, hvor den er købt, eller hvor den er købt. Hvor smart. Så ja. Og min Adidas, den har kostet. Det er faktisk lidt mærkeligt, så jeg har det. Jeg kan godt have sådan en blå Adidas, som jeg kan få. Jeg købte min butik. Ja. Det kan jeg godt finde. Det er så apotek. Jeg har apotek. Nej, det gør jeg ikke. Der er 700 kroner i ganske. Så ja, det er faktisk ret billigt, synes jeg. Men ja. Nu er den her video også på for mit sæt. Meget langt. Så. Ja, der kommer der kommer nogle links nede i beskrivelsesboksen, og noget links. Så jeg stopper her. Ej, undskyld, jeg er helt meget. Nå, okay, jeg skal faktisk lige. Okay, nej, jeg lægger linket op, eller det er sådan på skærmen. Det har været her. Nu. Så, ja. Bye. Bye.